Jeg vil lige på toilet. Jeg bliver simpelthen lige grådt til i legetøj ellers. Sådan er den godt. Ja, men den der kuglebane, den har vi ikke på solg sidste år. Ej, den prøvede vi også sidste år. Husk på med mig, allerede nu kan I sikre billetterne til de næste mange dejlige ture. Oh, my God.